Da jeg var 3 år gammel, holdt mine forældre og jeg, jeg var det eneste barn på det tidspunkt, ferie på Møn. Og det er selvfølgelig et af mine tidligste erindringer, og et af de bedste erindringer, jeg har fra min barndom. Det var den der ferie, som måske har været 14 dage, det ved jeg ikke. Og sidenhen, så har jeg mange gange forsøgt at finde det sted. Vi havde et sommerhus på Falster, og jeg tror, jeg var 12 år eller 14, da jeg kørte på cykel til Møn for at finde det der sted. Jeg kunne ikke finde det. Senere, da jeg blev voksen, så kørte jeg et par gange i bil til Møn, og jeg kunne stadigvæk ikke finde det der vidunderlige sted, jeg huskede da jeg var 3 år gammel. Så kom jeg kørende fra Bogø, og så pludselig så kunne jeg mærke, at der er et eller andet her, jeg skal ned ad den her vej. Og så kørte jeg ned ad den her vej, som faktisk hedder Marie Grubbes vej, og så kom jeg til det der sted, hvor jeg havde været som 3 år. Og det havde næsten ikke ændret sig. Det var de samme huse, der lå der. Måske nogle af dem var selvfølgelig shinede lidt op, men ellers var det fuldstændig, som det var dengang. Det var ret fantastisk. Og så tænkte jeg, jamen nu må jeg må have et hus på Møn. Depression før vinteren. Himlen er klar, og børnene er rejst. Det betyder intet, om uret går i takt med tiden eller står stille. Haven udenfor har samme temperatur som brændeovnen, der sidst gik ud for 4 måneder siden. Uberørt af mennesker og orme hænger æbletræets sidste æble i solnedgangens sidste efterskær. Hyldens bær er sorte, som noderne til den musik, stilheden har presset ud af verden. Nøglen til postkassen ligger i postkassen. Hele mit liv har jeg ryddet op. Jeg blev født den 21. marts 1945, cirka 2 timer før Royal Air Force bombede Shellhuset. Og om jeg kan huske min fødselsdag, eller om jeg kan huske bomberne, det ved jeg ikke. Men altså, jeg har senere fået at vide af nogle psykologer, at jeg nok har fået et eller andet granatschok, eller posttraumatisk stresssyndrom, som det hedder nu. Som barn, når folk spurgte om, hvorfor jeg var så nervøs, så sagde jeg altid, jeg mente det som en spøj. Så sagde jeg, at jeg er født med granatschok. Og det var en spøj, men det er nok rigtigt i virkeligheden, ikke? Fordi jeg var meget, meget nervøs og reagerer meget stærkt på støj og sådan eksplosioner og sådan noget. Altså, jeg kan, altså nytårsfyrværkeri, det er helvede for mig. Jeg forstår slet ikke, hvorfor folk skal brænde fyrværkeri, når der er krig i hele verden, ikke? Altså, det synes jeg, det vil sige, er forfærdeligt. Jeg synes, det burde forbydes, det må jeg sige. Jo, men en af de første erindringer, det var, at jeg lå i min bedsteforældres seng, min farmor og farfars seng, i Nykøbing, Falster. Og jeg ved ikke, hvor gammel jeg har været, men jeg fik senere at vide, at jeg var i pleje der, da jeg var 3 måneder gammel. Og det passer godt med, at jeg husker ganske klart, at der var nogle blomstrende frugttræer lige uden for vinduet. Og jeg er født i marts, så det passer godt med, at jeg har været 3 måneder gammel, ikke? Eller 2-3 måneder gammel, eller hvor meget det nu er. Men sked jeg åbenbart i sengen, og det var meget værd at smurte mig selv ind i lort. Og det var virkelig en god fornemmelse. Og så kom min farmor og skældte ud, eller hun sagde et eller andet, altså hun kunne ikke lide alt det lort i sin egen seng. Det kan jeg godt forstå, ikke? Og så tog hun mig og lagde mig ud i håndvasken ude i badeværelset,
og vaskede mig med koldt vand, det kan jeg tydeligt huske. Det er noget af det første, jeg husker. Og min mor havde nogle mærkelige teorier, fordi hun havde læst nogle amerikanske bøger om børnepsykologi. Det var noget med, at man skulle ikke at røre ved børn, det var forkert, man skulle røre ved dem så lidt som muligt. Og hvis man ville vide noget om, hvordan de opførte sig, så kunne man for eksempel udspionere dem gennem nøglehullet. Og hvordan sådan et intelligent menneske, for min mor var intelligent og meget dygtig, hun var jurist, hun var intelligent, og hvordan et intelligent menneske som hende kunne tro på sådan noget forbandet sludder, det har jeg svært ved, det har jeg aldrig kunnet fatte. Det kunne hun heller ikke selv bagefter, da det gik op for hende, hvor dumt det egentlig var, mange år efter. Der skete jo det, at fra jeg begyndte i skolen fra dag 1, der blev jeg mobbet og banket og drillet. Og det blev så ved, da vi så flyttede til Lillerød. Mine forældre sagde, at de flyttede til Lillerød for min skyld, fordi jeg kunne ikke holde til det der. Men så var der jo sket det, at min far kunne ikke lide, at jeg ikke gjorde modstand, når der var nogen, der bankede mig. Så en dag, og det her, der var i København, ikke? Så stod der en rod, som var meget større end mig, havde banket mig flere gange. Og så sagde min far, nu går du ned og banker ham der. Og det gjorde jeg så. Jeg fik banket ham, men jeg blev også medtaget. Vi skulle til lægen bagefter. Der var et eller andet, der skulle syes sammen. Jeg kan ikke huske, om det var et øjenbryn eller hvad. Men så kunne jeg forstå, at jeg jo egentlig godt kunne slå igen, ikke? Og jeg var ret stærk, og jeg kunne slå ret hårdt. Så begyndte jeg så flyttede vi til Lillerød, og den første dag i Lillerød skole, der kom de to største i hakkeorden hen imod mig. De skulle lige sætte mig på plads, ikke? Det var altså mig, der satte dem på plads, fordi de skulle væk to til lægen. Og jeg blev smidt hjem og lagt, eller sendt hjem og lagt i seng og skældt ud, ikke? Altså, det var en alvorlig sag, at den første dag i skolen, så smadrede jeg to af de andre. Så det var ganske bestemt, der begyndte, ikke? Og det gjorde, at jeg så blev mobbet fremover. Altså, indtil jeg var sådan en 12-14 år, blev jeg mobbet. Systematisk og drillet og så videre. Så det har jo i høj grad præget min barndom, det er klart. Vuggevise. Lille krigsbarn, hvor går du hen? Mod øst eller vest? Hvor i verden tror du, du finder en ven? Lille krigsbarn, hvad passer dig bedst? Et hullet tæppe, en krydsfinerskiste, en redningsvest. Lille krigsbarn, hvor vil du dø? Hvor bomberne falder eller i åben sø? Lille krigsbarn, hvor vil du hen? Vælg selv, bare vi aldrig skal se dig igen. Jeg har det, der hedder Krematorier på krigsstien, og det handler om en barnetegning, jeg fandt. Jeg gik i børnehave på Blejdomsvej og blev bortvist fra børnehaven som 3-4-årig. Hvorfor, ved jeg ikke. Men jeg lavede en masse tegninger, og det var altså tegninger af sorte bygninger med skorstene, som det ryger op af, ikke? Og det var jeg så tegnet der, ikke? Og det var på baggrund af sådan en tegning, jeg skrev det der digt, Krematorier på krigsstien, ikke? For det har været, jeg ved ikke, om det var fabrikker, jeg tegnede, eller koncentrationslejre. Men i hvert fald, det lå helt klart i min bevidsthed fra et meget tidligt tidspunkt. Og jeg fik det beskrevet af mine forældre, hvordan det var, og så videre. Men da jeg så var 14 år, så jeg en ret berømt dokumentarfilm om koncentrationslejrene i biograf i Korsør. Og da jeg kom ud af biografen, så tænkte jeg, det her, det kan man ikke leve med. Man kan ikke være menneske, når mennesket har begået det her. Der kan man kan kun dø. Altså, man kan ikke være menneske. Og så fik jeg anoreksi,
Og det var ikke fordi, jeg skulle ind i en koncentrationslejrfange, men det var simpelthen ubevidst ønske om at begå selvmord. Og det lykkedes så ikke, fordi jeg blev reddet af en dygtig psykiater, der hed Josef Vellner. Så sagde til mig, da jeg kom ind på Rigshospitalet, han sagde, man talte, var jo dis dengang, han sagde, ved de, hvad de fejler? Så sagde jeg, nej, det hedder anoreksi, de er ved at begå selvmord. Og det vil jeg ikke blande mig i, for det er en eksistentiel beslutning. Hvis de vil begå selvmord, så er helt i orden. Men i den tilstand, som de er i nu, der bliver jeg nødt til at blande mig i det. Sådan var det. Og så første gang var der en, der talte til mig som et voksen menneske. Ikke? Altså, og det var godt. Hvor vi indrejser hen, kommer vi altid for sent til det, vi engang tog afsted for at finde. Og i hvilke byer vi end opholder os, er det de huse, det er for sent at vende tilbage til. De haver, det er for sent at tilbringe en måneskinsnat i. Og de kvinder, det er for sent at elske, som plager os med deres uhåndgribelige nærvær. Og hvilke gader vi end synes at kende, fører de os uden om de blomsterhaver, vi leder efter, og som spreder deres tunge duft i kvarteret. Og hvilke huse vi end vender tilbage til, ankommer vi for sent om natten til at blive genkendt. Og hvilke floder vi end spejler os i, ser vi først os selv, når vi har vendt ryggen til. Jeg var god til at tegne, og jeg tegnede altid. Altså, i skolen sad jeg og tegnede, fordi jeg gad ikke det andet. Og så jeg havde altid et forhold til til kunst, eller man nu vil kalde det. Og også til litteratur. Jeg lærte meget sent at læse, men altså min mor læste op for mig, min far læste også op for mig, så der var en masse ting, jeg fik læst op simpelthen. Såsom Niels Holgersens Rejse og nogle af de der store bøger. Ikke? Så jeg havde absolut et forhold til litteratur, selvom jeg ikke selv kunne læse. Og da jeg så begyndte at læse i en sen alder, så kastede jeg mig straks over litteraturen. Altså det første digt, der slog mig, det var det der Wallace Stevens Ormene ved himlens port, The Worms at Heaven's Gate. Og det handler jo om, det er jo et dødsdigt, det handler om. Men det er jo også et ateistisk digt på en sjov måde, ikke? Fordi det handler om genopstandelsen. Men genopstandelsen går ud på, at ormene spiser Badur, prinsessen, og så lader hende genopstå på den måde, at de spiser hende. Ikke? Så det synes jeg var fantastisk. Altså både digtet selv, men også ideen, at man genopstår gennem dem, der spiser hende. Aftensol. På alle mure skinnede aftensolen på en eneste hvid mur. På tunge, rustne hængsler, der engang havde været grønne, stod døren åben ind til mørket. Hej, råbte jeg, så det genlød i hele dalen, og en krage fløj skrigende op. Det var ingen andre end dig, som ikke svarede i hele verden. Jeg fik jo en kæreste, som studerede kinesisk. Så synes jeg også, at jeg skulle studere kinesisk. Og det var jo rigtig dumt, fordi hun skulle have haft det for sig selv. Ikke? Så var det ligesom, at jeg kom ind på hendes område, og hun var jo ikke inde på mit område. Vel? Så det var rent psykologisk, kan jeg se bagefter. Det var en stor fejltagelse. Men så bliver jeg interesseret i orientalske sprog, altså forskellige orientalske sprog. Og så skete der det, at vi rejste til Grækenland på min fødselsdag. Det var været min 22-års fødselsdag i 1967, den 21. marts. Men den 31. april, der var der militærkup i Grækenland.
Og det var meget ubehageligt at være vidne til, hvad der skete der. Der skete mange, mange voldsomme ting, som jeg var faktisk ret tæt på. Ikke? Og noget af det skrev jeg om i et par aviser, eller i hvert fald en avis. I øvrigt, det der, det Kina betragtet gennem græsgræn med Café Tyrk, det skrev jeg også på det tidspunkt. Og, men altså i hvert fald, vi blev bedt om at forlade Grækenland. Og så tog vi til Tyrkiet, fordi det var det nærmeste. Og vi sejlede op langs kysten til Istanbul, fordi vi havde nogle venner, som skulle være i Istanbul på det tidspunkt. Det var de så ikke. Og jeg fik sådan et mindre nervesammenbrud i Istanbul. Jeg synes, det var ganske forfærdeligt. For det første var der alt for meget larm. Og sådan i det hele taget. Så tog vi til København. Og så blev jeg så sur på mig selv, fordi jeg var brudt helt sammen med Istanbul. Så jeg vil gerne vide, hvad der var sket med mig. Så derfor så begyndte jeg at læse tyrkisk. Kina betragtet gennem græsk regnvejr i Café Tyrk. Støvregnen falder i min kaffe, til den bliver kold og løber over. Til den løber over og bliver klar, så billedet på bunden kommer til syne. Billedet af en mand med langt skæg i Kina foran en kinesisk pavillon i regnvejr. Styrtregn, der er størknet i striber over den forblæste facade og over mandens ansigt. Under kaffen, mælken og sukkeret, der er ved at skille. Under den slidte glasur synes øjnene udslugte eller indadvendte mod Kina i koppens porcelæn. Koppen, der langsomt tømmes for kaffe og løber fuld af regn. Klar regn. Forårsregnen forstøves mod tavernaens halvtag. Facaderne på den anden side af gaden ligner en stor, meget slidt væg af porcelæn. Visker gennemlyser vinløvet. Vinløvet, som også er slidt, som inden i en kop. Kineseren ser solen komme til syne gennem et grønt blad, der er faldet ned i koppen. Koppen, hvis indhold nu er fuldstændig klart. Og det, der slog mig første gang ved Grækenland, det var det der fantastiske, klare lys, der var. Og det var helt betagende, synes jeg. Og der var Tyrkiet egentlig en kontrast, fordi ganske vist på vestkysten af Tyrkiet, altså der har man også noget af det samme lys. Men noget andet var, at i Tyrkiet, der fornemmede man også et mørke, der lå under overfladen, som det fandt jeg senere ud af, havde noget at gøre med religionen, selvfølgelig. Ikke? Men der var også det der, altså kontrasten mellem Grækenland og Tyrkiet var meget stor, synes jeg. Altså i Grækenland, der råbte og skreg folk til hinanden hele tiden, talte meget højt. I Tyrkiet, der viskede de nærmest. Så der var en stor kontrast, der fascinerede mig. Og så var der, hvad der også fascinerede mig, det var altså melankolien i den tyrkiske musik, som også er i den græske musik, men det er en anden melankoli i den tyrkiske musik, fordi tyrkerne er altså en meget melankolsk folkefærd. Og den melankoli, den fascinerede mig også, fordi jeg kommer fra Skandinavien, der er kendt for at være melankolsk, men den skandinaviske melankoli kan altså ikke rigtig hamle op med den tyrkiske. Så bestemte jeg mig for at studere tyrkisk, og jeg gjorde det lidt ved Københavns Universitet i Kejsergade, der på Gråbrødre Torv. Men det gjorde jeg kun ganske kort, så tænkte jeg, det her, det gider jeg ikke. Jeg gider heller ikke lære oldtyrkisk. Det talte sprog i Tyrkiet, og det skrevne sprog, jeg vil lære. Så nu tager jeg til Tyrkiet for at lære tyrkisk, blandt andet. Men lige så meget for at komme væk fra Danmark og se noget nyt. Og der tog jeg afsted flere omgange, og så til sidst bosatte jeg mig jo ikke. Og,
Og så havde jeg nogle problemer, fordi jeg synes, jeg skulle være i Danmark. Men min psykiater, Josef Wendler, sagde til mig, at har du ikke økonomisk mulighed for at bo et andet sted end Danmark? Så sagde jeg, jo, det har jeg sådan set nogenlunde hjemme. Hvorfor gør du det så ikke? Så bosatte jeg mig i Tyrkiet i en lang periode. Og det var en meget, hvad skal man sige, givende, frugtbar periode, der jeg boede der et år, eller halvandet år, eller sådan noget til at begynde med. Jeg kom ind i nogle interessante tyrkiske miljøer, og der er en masse mennesker at kende. Og så senere, så rejste jeg jo tilbage mange gange. Der har også altid været ting med Tyrkiet, som irriterede mig voldsomt. Altså ligesom de gjorde i Istanbul den første gang, jeg var der. Så det er sådan, jeg har altid haft et dobbelt forhold til Tyrkiet. Og det har jeg sådan set stadigvæk. Nu kommer jeg der ikke mere, og har ikke lyst til at komme der, efter Erdogan er kommet til. Jeg har svært ved at se, hvordan det, at jeg har boet i Tyrkiet, og det, at jeg lærte tyrkisk, har formet mine digte. Men det er der nogen, der siger, at de nok har. Men det er sådan noget, man ikke selv kan se. Det kan godt være, at det har påvirket. Selvfølgelig har det påvirket mig på en eller anden måde, ikke? Og også det at komme ind i en anden litteratur, som jo er ret forskelligt fra den litteratur, eller den vesteuropæiske eller vestlige litteratur i det hele taget. Det var da en stor oplevelse at begynde at læse tyrkiske digtere, absolut. Jamen altså, der var Nazım Hikmet først og fremmest, som jo er den store digter fra det 20. århundrede i Tyrkiet, ikke? Men meget kontroversiel, fordi han var kommunist og var nødt til at flygte efter mange fængselsophold og tog til Sovjetunionen, hvor han slog sig ned og døde. Så var der jo en ældre tyrkisk digter fra 1200-tallet, altså folkedigter kunne man godt kalde ham for, fordi det, på det tidspunkt, der havde man jo sådan det litterære sprog, altså hofsproget, det var jo skrevet på noget, der var altså ikke så meget tyrkisk, det var mere farsi, det vil sige persisk og arabisk, eller en blanding af tyrkisk, persisk og arabisk, men et meget udtryksfuldt, men meget kunstigt sprog. Og dem, der så skrev på rigtig tyrkisk, om jeg så må sige, de blev klassificeret som folkedigtere. Og den mest kendte af dem er Yunus Emre, som var mystiker, og jo selvfølgelig påvirket af Rumi. Altså det samme type poesi, det handler om Gud, men altså i en mystisk facon. Det er lidt svært at forklare. Yunus Emre blev også meget optaget af. Jeg har ikke nogen forklaring på, hvorfor at jeg blev skræmt væk af Grundtvigs digtning, for eksempel. Af Grundtvigs salmer og af danske salmer, som jo handler om Gud. Og så blev tiltrukket af Yunus Emre, som også skriver om Gud. Men jeg tror, det er på grund af at den mystiske vinkel til Gud, som er svær, egentlig det er svært at forklare, men jeg har en, det er sådan set min egen teori, men jeg har en teori om, at mange af de mystiske digtere, ikke bare i Tyrkiet, men andre steder inden for den islamiske kultur, ikke? Specielt i Iran nok, at de egentlig overhovedet ikke er religiøse. Men på grund af, at islam er så streng, som den er, så var man nødt til at foregive, at man var religiøs, hvis man ville udtrykke noget i poesi i hvert fald, eller i litteratur i det hele taget. Det andet var utænkeligt, at man skulle være ateist, så røg hovedet jo simpelthen, ikke? Så og jeg tror, jeg havde den oplevelse, at de her digtere, de er egentlig ikke religiøse. Altså, og når man læser Omar Khayyam,
så handler det jo også, det handler om Gud, men det handler også, det handler om at drikke vin. Altså, så vinen symboliserer Gud. Men der kan man sige, der man har for fornemmelsen af, at Gud er mere et påskud til at drikke vin. De, som siger, at verden og Gud er ét, har aldrig set grundigt på en tandbørste. De tandløse ved dette og sidder rundt om i verden og rækker tunge af Gud. Det er jo igen del, det er jo ligesom også ligesom hos de tyrkiske digtere, mener jeg, en symbolsk, jeg mener det symbolsk. Det, jeg kan godt skrive om Gud, men så er det ifølge en tradition. Det er jo ikke, fordi jeg tror om Gud overhovedet, jeg mener. Jeg har skrevet en hel digtsamling, der hedder Guds hus. Og det blev til på den måde, at jeg lejede et hus på den græske ø Simi, som lå op på højt oppe over byen på nogle klipper, hvor man der var en masse trapper, man skulle op ad, skåret ind i klipperne. Og de lokale, de kaldte stedet derfor hos Gud. Og så tænkte jeg, jamen det er da interessant, nu bor jeg hos Gud. Så det må jeg jo lige finde ud af, hvordan der er der. Og så skrev jeg den der bog, Guds hus. Jeg tror ikke på et liv efter døden, men jeg tror på spøgelser, fordi jeg har oplevet en hel del, eller jeg har oplevet nogle spøgelser helt tydeligt, og jeg ved ikke, hvad det er, men det er der. Min psykiater Josef Veldner, som på et tidspunkt var overlæge på kommunehospitalet, og jeg sad på hans kontor, og så sagde jeg til ham, sig mig en gang, hvad mener du om parapsykiske fænomener, om spøgelser og den slags? Så sagde han, der var, i mellemtiden var vi blevet dus. Så sagde han, ved du hvad, jeg har så travlt med efter bedste evne at prøve at hjælpe de levende. Hvis jeg også skal have fat på de døde, så bliver det fuldstændig overkommende. Men, sagde han, jeg kan godt fortælle dig, at deroppe, altså pegede op i loftet, deroppe på tredje etage eller fjerde, hvad det nu er, der er flere spøgelser end noget andet sted i Danmark. Jeg fandt senere ud af fra unge lægestuderende osv., at det var virkelig på rygtet, det der sted, at sådan, de unge studerende, der skulle blive praksis på hospitalet, de blev sendt derop om natten til nattevagt og kom ned i en tilstand af chok. Hvor meget af det her, der er skrøjende eller hvad, det ved jeg selvfølgelig ikke. Men det første møde, det skete på den måde, jeg sad nede i vores sommerhus på Falster en novemberaften ved 6-7 eller sådan noget, og var fuldstændig klar i hovedet. Jeg havde ikke indtaget noget, der kunne gøre mig uklar i hovedet eller noget som helst. Og så jeg bare, der kom en grå skikkelse ud af væggen, og så gik den igennem stuen foran mig, meget langsomt. Jeg kunne se, jeg kunne ikke se sådan en træk, men det var bare en grå skikkelse. Og så gik den ud af den modsatte væg. Og jeg blev ikke bange. Jeg tænkte, nå, men det er et spøgelse, fordi spøgelser, de gør altså sådan, at de synes, det er sjovt at gå igennem vægge. Så den har det sgu morsomt, ikke? Men så begyndte der, så kom den tilbage, og den begyndte at lave lyde og sådan noget. Så den var altså ikke så morsom, som jeg først havde syntes. En ting er at se et spøgelse lige foran en, men altså, hvad hvis det kommer bagfra? Eller et eller andet, ikke? Augustnat. Fuldmånen skinner, så et hår kan kaste skygge. De steder, jeg for sidste gang er kommet, gør min gang på jorden let. Af sig selv skyder hvide både lydløst ud på mørke vande. Andre steder skal jeg gense med et ændret blik, så labyrintens celler er der spaltes, spejlvender kontinenter og spoler brede floder op. Minotaurus stanger blændet den flade slette under middagstimens høje lys. Den del af stjernehimlens gåde havet ikke spejler, beholder ørkenen som sit gissel. Over sandet bar jeg lidt vand, siden sand
over vandet. Sprog er jo mange forskellige ting. Jeg kan jo godt lide et meget koncist og rationelt sprog. Og hvis jeg skal læse noget fagprosa, så er jeg meget kritisk, hvis det ikke er meget logisk og præcist. Men for poesi, der gælder der altså nogle helt andre regler, hvis man i hele taget kan opstille regler, det tvivler jeg på. Jeg har jo aldrig skrevet en poesi, eller hvad hedder det, en poetik. Poetik hedder det, ja. Og det har jeg aldrig prøvet at opstille, også fordi jeg egentlig forholder mig irrationelt til poesi. Og det er jeg nødt til, fordi det jeg skriver, det er i meget høj grad noget, der stammer fra min egen underbevidsthed, og som jeg prøver på at få sat på en eller anden, eller i en eller anden form, selvfølgelig. Men det at skrive poesi for mig, det er altså en blanding af at arbejde på et meget bevidst og også et meget ubevidst niveau. Altså at trække nogle ting op fra underbevidstheden og give dem form, ikke? Og så håbe på, at de bliver interessante. Nu har jeg jo, i mine senere år, der har jeg jo skrevet nogle digte i traditionelle former. Jeg har skrevet nogle sonetter i hvert fald. Men som jeg oplever poesi, så er det også noget levende, og det har at gøre med ens underbevidsthed, som jo også lever sit eget underlige liv. At poesi er noget levende, og hver digt kræver ligesom sin egen form. Det nytter ikke noget at komme med en færdig form og sige, nu skal der være det, og det rimer de, og de rytmer. Nej, hver ny digt kræver sin egen form. Og det er sådan en idé, jeg har. Men det oplever jeg meget stærkt, at sådan, altså de bedste digte, de har deres egen form. Det er ikke nogen, de accepterer ikke nogen ydre form, ikke nogen regler. De laver deres egen regler og deres egen former. Hvad sætter digtene i gang hos dig? Jamen, det kan være hvad som helst. Det kan være som regel noget, jeg ser, men det kan også være noget, jeg hører et stykke musik, eller noget jeg lugter eller smager. Altså, det kan være hvad som helst, ikke? Jeg kan bedst lide, når jeg skriver, så kan jeg bedst lide at være udendørs. Jeg kan ikke lide at sidde ved et skrivebord. Altså sådan et bord, det er fantastisk skræmmende. Det kan jo få ansigt til at gå i stå, ikke? Så jeg kan bedst lide, når jeg skriver, så sidde under et træ eller et eller andet sted, udendørs i hvert fald, ikke? Ja, langt de fleste af, hvad jeg har skrevet, altså hele mit liv, ikke? Det er skrevet udendørs. Så fordi jeg kan ikke lide at være lukket inde, når jeg skal lave noget. Men altså i det store hele, så vil jeg sige, at når jeg har skrevet, sat mig ned for at skrive et digt, så har det på en måde allerede været færdigt i hovedet på mig, ikke? Altså, det digt, jeg læste op med Kina betragtet gennem græsk regnvejr i Café Tyrk, ikke? Det sad jeg og skrev på en taverne i regnvejr, men jeg tror faktisk, inden jeg havde skrevet det, der tror jeg allerede, jeg havde ideen klar i hovedet, at det var noget med, at jeg skulle rejse til Kina på en eller anden måde, så det ligesom gav sig af sig selv. Ja, men altså Grækenland og Kina har jo meget til fælles, nemlig i klarheden i filosofien og så videre, og tankens stringens, hvor Tyrkiet og altså i det hele taget hele Centralasien, det står for noget mere mystisk. Altså det er noget shamanistisk, som er i den tyrkiske kultur, ikke? Og er i Centralasien, ikke? Så for eksempel altså ordet for Gud på tyrkisk, det er man taget fra arabisk, det er Allah. Men der er også et andet ord, det er Tanrı.
og det bruger man mere i dag, tantra. Men tantra, det er også den gamle gud, som i virkeligheden var to guder, ikke? Fordi der var jordguden, og der var himmelguden, ikke? Så der har du igen det shamanistiske, centralasiatiske. Dage sent i marts. Dage bevæger sig i en retning, ansigter i den modsatte. Uophørligt låner de hinandens lys. Mange år efter er det vanskeligt at afgøre, hvad der var dage og hvad der var ansigter. Og afstanden mellem de to føles mere uoverskridelig, dag for dag og ansigt for ansigt. Det er det, jeg ser på dit ansigt disse lysende dage sidst i marts. Det, at jeg har kunnet skrive digte og haft held til at publicere dem og blive anerkendt, det har betydet alt for mig. Først og fremmest, at jeg kunne leve af det. Ikke altid særlig godt, men jeg har dog kunne leve af det. Og jeg ved ikke, hvad jeg ellers skulle have gjort. Jeg aner det ikke, fordi jeg kan ikke forestille mig at have været i et andet job. Jo, så kunne jeg være blevet taxachauffør muligvis. Ligesom jeg var natportier, altså så skulle det være sådan nogle helt skæve job. Jamen altså, jeg har jo ført sådan et meget omflakkende liv, ikke? Og dog, altså, har jeg prøvet at gøre nogle ting systematisk, naturligvis, ikke? Så nok har det været omflappende, men jeg har aldrig været sådan en rigtig vagabond på den måde. Nej, men ikke andet end, altså, jeg har boet i mange forskellige, eller en del forskellige lande, ikke? Men samtidig har jeg haft nogle interesser, jeg ville lære noget sprog og noget kultur at kende, og sådan, så det har ikke været tilfældigt. Der har også været en hel del selvbedrag i det, fordi jeg tror, jeg har foregøjlet mig, at jeg kunne lide at rejse mere, end jeg egentlig kan. Så det har jeg også skrevet om i min sidste digtsamling. Faktisk, der har jeg digt om, der handler om, at det der med at rejse, det er jo i virkeligheden noget pjat. Når et menneske dør, bliver dets omgivelser tilbage. Kvarterets huse, bjergene i det fjerne, og vejen, som om søndagen, går over en bro, inden den fører ud af byen. Og forårssolskinnet, som ud på eftermiddagen, når en hylde med bøger og tidsskrifter, som uden tvivl engang var nye. Det er ikke spor mærkeligt, men det har ikke desto mindre ofte undret mig. Opbrud og ankomster, det er jo noget meget altså eksistentielt. Det behøver ikke kun at have noget med rejser at gøre. Det kan også være andre ting i livet, ikke? Altså man møder mennesker og skilles fra dem og sådan noget, ikke? Så det er derfor, jeg brugte den titel til en digtsamling, ikke? Altså det handler nok om rejser, men det handler også om mange andre ting. Jeg ved ikke, hvad det handler om. Det handler måske ikke om at nå frem, men det handler mere om at løsrive sig fra et eller andet, og så være åben over for, hvad der sker. Jeg tror, det er det. Men altså, man har jo altid samtidig med et formål, ikke? Altså, det var jo ikke, altså, jeg har jo aldrig været sådan en glad hippie, som skulle til Indien altså, opleve alt det der. Det er jo ikke på den måde, jeg har rejst. Rosen fra Lesbos. Jeg har fået denne rose af en ukendt kvinde, da jeg var på vej ind i en ukendt by. Og nu hvor jeg har været i byen, sovet i den senge, spillet kort under dens platantræer og drukket mig fuld på dens tavernaer og set kvinden komme og gå og gå og komme, ved jeg ikke længere, hvor jeg skal kaste den fra mig. Overalt, hvor jeg har været, hænger dens duft. Overalt, hvor jeg ikke har været, ligger dens visne blade sammenkrøllet i støvet.
Altså for mig er altså kærligheden til landskaber, den er meget vigtig. Altså det at befinde sig i et landskab, man kan lide, og ligefrem elske det der landskab, det synes jeg er fantastisk. Lige så fantastisk, som det er forfærdeligt at befinde sig i et landskab, eller en by, som man ikke elsker, fordi så er man jo indespærret og sådan. Jeg er flygtet fra, blandt andet flygtet fra København flere gange. Det er altid landet i København. Men altså, min barndom har jeg jo boet mange steder, men jeg flygtet fra Danmark. Ikke? Fordi, og så havde jeg alle mulige undskyldninger for at flygte til Danmark, altså blandt andet vejret. Og altså, det her forfærdelige skiftende klima. Jeg kan godt lide, der er orden i tingene, ikke? Året har 16 måneder. November, december, januar, februar, marts, april, maj, juni, juli, august, september, oktober, november, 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 november. Da jeg skrev den der bog Omgivelser, så tænkte jeg faktisk på et lille digt af Wallace Stevens, hvor han siger, I am what is around me. Altså, med andre ord, jeg er, hvad der er omkring mig. Og det kunne jeg godt lide, for det har jeg tit følt, at jeg var, at når jeg sidder et eller andet sted, så er jeg ikke mig, men jeg er, hvad der er omkring mig. Ikke? Og jeg kan meget godt lide den følelse. Altså netop det, som vi var inde på, at være i et landskab, man elsker, så kan man miste sig selv og være det landskab. Ikke? Så lægger mærke til lyset, formerne, farverne og så videre. Altså nu kan jeg kan jo bedst lide søskaber, faktisk. Altså, jeg vil helst være ved havet. Det har jeg altid godt kunne lide. De 7 år, hvor jeg boede i Lillerød, det var forfærdeligt, fordi det var så langt væk fra havet. Altså, det kunne jeg slet ikke. Det kunne jeg slet ikke klare. Og så flyttede vi til Korsør, og så var vi igen tilbage ved havet. Og det var sådan, det var en enorm lettelse. Det var, altså, da vi flyttede fra Lillerød til Korsør, da jeg var der 14 år, ikke? Der havde jeg virkelig fornemmelsen af, at jeg var blevet sluppet ud af et fængsel. Pludselig så kunne man ligge om aftenen, og der var tåget, og man kunne høre skibene tude, og søkoen og tyren, som de hed, de der fløjtetønder, der lå derude, den kunne man høre. Så vidste man, nu var man hjemme igen. På vej mod Ithaka. På vej mod Ithaka ser jeg til sidst mig selv. En skikkelse mere utydelig for hver bølgekam. Efterhånden som det mandskab, der har skabt dens kolde blå profil ved at tro skibet frem. Bliver sejlet agterud, forgår i deres drømme eller synker døde sammen over årene. Deres forsvinden overlader mig, lidt efter lidt, til den ankomst, som altid har jaget mig. De rosa bjerge, som stiger op af det violblå hav, opløser snedægte mine træk i deres. Jeg er den ingen, Ithaka har gjort mig til. Det Ithaka, som spejler sig i havet, jeg forlod. Det Ithaka, jeg troede var min længsel, da længslen endnu havde form og kunne slukkes.